Det er det. Hvem har lyst til at give dem mad? Ellie? Christian? Vil du have noget? Nej, far, jeg vil ikke. Jeg har fået 2. Er det ikke mere? Jeg har noget så sødt. Jeg var også af den. Så må jeg også gerne prøve at give mad. Er så fed. Jeg elsker bare den. Dyrene skal jo også have noget med alt før. Ja. Hvorfor købte de ikke flere end 2? Så må jeg ikke også op på. Det var lige ved at bide mig. But I have a lot of footage of that. De fluer altså. Den er varmt nu. Lige pludselig er det bare varmt igen.